Nikolaj, hvad var det, der ikke lykkedes for jer her til aften? Jeg synes, vi kom ud med forkerte udtryk hele kampen igennem. Vi kommer ikke op i det spændingsniveau, vi har været så gode til at finde her i de første 20 kampe. Så synes jeg, vi er uskarp, når vi så får muligheden, fordi vi, det er ikke som om, vi ikke kreerer chancerne. Men vi sætter dem ikke ind, når vi får den, og så er vi desværre, så føler vi lidt, at vi forærer dem 3-4 kasser i dag. Så slet ikke det udtryk, vi gerne vil komme ud med. Der er vel også, kan man sige, I har mulighederne i overtal op til mange gange i det opgør. Jeg tror, jeg tæller 5-2 minutter til Sønderjyske. Hvad er det, der ikke fungerer ved jeres overtalsspil i aften? Igen, vi er uskarp. Vi skaber trods alt et par chancer, så tager Paddy derinde med et par gode redninger. Men generelt set, så er vi for uskarp, og når vi har 5 powerplays i en kamp, skulle det som minimum gerne udmønte sig i et par kasser i sådan en her kamp. En ting er det der med at komme forkert ud og så videre. Er der nogle andre ting, I skal tage fat i? Nu har I Herlev på fredag. Nå, men vi skal komme ud med den selvtillid, vi alligevel har gjort os fortjent til at spille med, synes jeg. Det har vi ikke rigtig gjort de sidste par kampe, både i Rungsted sidste uge og nu her på hjemmebane. Så vi skal finde tilbage til den der til den selvtillid, vi kom ud med, den fart og den intensitet, som gør os rigtig gode. Det skal vi komme ud med, og så skal vi fortsætte i 60 minutter, og så forhåbentlig så får vi vendt det her på fredag. Tak skal du have, Nikolaj. Tak.